God aften. I dag jeg kan jeg besøge Shadi, og jeg har været for længe siden. Og jeg ved det godt, hvad det er sket i fremtiden, og det er præcis, jeg har så i fremtiden, det skal blive en årsvimhed præcis en byen i fremtiden i Danmark. Men jeg kender godt hvilken byen, men jeg ikke siger navn for byen, fordi jeg vil ikke folk bange for præcis, fordi jeg ved det ikke hvornår, men den år eller næste år, men jeg kender ikke præcis hvilken år det kommer. Men det kommer en byen præcis, så jeg kender en byen i Danmark, så jeg kender hvilken byen det er. Men jeg kender ikke hvilken år. Måske næste år, måske næste 2 år, måske efter 3 år. Men ellers jeg kender godt præcis i hvilken by. Og jeg er også Lina Babavanga, og jeg altid så S-Y-N i fremtid, hvad det skete i byen, eller hvad det skete i verden, hvad det skete i fremtid i hele verden. Og derfor, fordi i dag jeg lever i social media, jeg vil gerne leve i social media, også jeg vil gerne præcis nogle personer arbejder med TV, eller arbejder med social media, eller nogle arbejder med rigtig præcis i danske TV og lave interview med mig. Så derfor, fordi jeg vil gerne kan man tale i social media, hvad det skete i fremtiden i Danmark eller hele verden. Og hvad er det mere også? Nej, det er kun det. Tak. Okay, tak for det. Mange tak.